Når vi er så velsignet som mennesker at få børn, så plejer jeg at sige, at først så kommer barnet, så kommer moderkagen, og så kommer bekymringerne. For der kan være nok at bekymre sig om, især når de er helt små. Men også når de bliver større, og de måske ikke altid viser tegn på trivsel der, hvor de er. Men bekymringer, det er noget, der ikke er sket endnu. Det er tanker om, hvad der kan ske. Det er tanker om, hvordan kommer fremtiden til at se ud. Hvad skal vi gøre? Og der kan man bruge rigtig mange timer, hvis man synes, det er fedt. Jeg tror ikke, der er nogen, der synes. Men det er meget nemt at tjekke ind i bekymringer. Det er lidt svært at komme ud af dem igen nogle gange. Men det, der sker, når vi bliver bekymrede som forældre, så taler vi tit og ofte også til vores børn igennem vores bekymringstanker og vores bekymringsbriller. Og det, der faktisk sker, det er, at der kommer et fravær af nærvær i vores samtaler med vores børn. Og det gør vi ikke med vilje. Vi gør det jo helt uskyldigt. Men det betyder bare, at vi ser kun vores børn igennem vores bekymringer, fordi vi netop er meget bekymrede. Men det betyder også, at når der ikke er nærvær i en samtale, så ser vi dem ikke, og vi hører dem heller ikke. Og det er jo ikke det, der er vores intention. Så hvis du er forældre, og du har bekymringer omkring dit barn, så prøv at se, om du kan lægge dem lidt til side, og prøve at tænke, jamen, jeg ved jo ikke noget om, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Jeg aner jo ikke, om man kan godt tænke, bare mit barn får et normalt liv, eller bare de får en uddannelse. Alle de her vigtige ting, specielt til de lidt større børn. Men når vi ikke taler med dem fra det her rolige sted, og vi tænker, det skal nok gå, så har vi bare en tendens til ikke at se eller høre, hvad det er, de siger. Så prøv at se, om du kan lægge dine bekymringer lidt frem dig, fordi det er ikke at være til stede i nuet. Det er at befinde sig i en fremtid, som ikke er opstået endnu. Jeg håber, det kan give dig lidt tanker eller lidt idéer til, ja, måske skulle jeg bare slappe af, for jeg ved det jo ikke. Det var lidt kærlighed herfra. Håber, du kan se det eller høre det, i hvert fald som inspiration.